FCK-spillere havde tilsyneladende taget de gode ønsker fra deres fans med på banen. De lagde nemlig fra start et hårdt pres på Herfølges forsvar. Efter få minutter sender Kenneth Perez den første advarsel afsted. Men derefter begyndte at knibe for FCK'erne, der havde meget svært ved at komme igennem det kompakte Herfølge-forsvar. I stedet slår Herfølge til. Steven Lystig falder på elegant vis og frispark til Herfølge, som anfører Peter Frank bliver sat til at sparke. Sådan skal det gøres. Måske ikke helt fortjent, men 1-0 til Herfølge. Optimal udnyttelse af de gule bluse, der faktisk kun havde denne ene chance i første halvleg. Det var som ikke meget bedre i den anden ende, men en enkelt stor mulighed blev det dog til. Men Henrik Larsen burde nok have fået mere ud af den chance. Så 1-0 til Herfølge ved pausen. Anden halvleg startede som første med et tungt, men ineffektivt FCK-pres. Københavnerne fik ikke meget ud af deres spil, og Herfølge, ja, de koncentrerede sig om forsvaret. Kun enkelte gange var de tæt på, som her, hvor Peter Frank igen fyrer kanonen af, men denne gang lidt over Antiniemis mål. Det hele ligner hen imod slutningen en 1-0 sejr til Herfølge, men... Henrik Larsen, der ikke har sat en fod rigtig hele kampen, dukker lige pludselig op i Herfølges straffesparksfelt og udligner til slutresultatet 1-1. Det er efter en kamp mildt sagt på det jævne.